Men der er lige det der med prisen, som kvalitetsmæssigt er noget over det, vi ser fra flere af de europæiske bilmærker efterhånden. Det er bare bedst, når den kører på strøm. Den kommer for sent til den her plug-in hybridfest. Hvor fedt er de lige? Filmen viser vi i samarbejde med Goodyear, som dermed er med til at sørge for, at du og alle andre helt gratis kan se og læse alt det, vi laver her på Biltesteren. Det må du godt lige huske næste gang, du skal have nye dæk på bilen. Goodyear er med hos Biltesteren. Jamen, så skal jeg jo være med hos Goodyear. Det er sådan ting, der hænger sammen, ikke? Jeg sidder i den nye Honda CR-V på en typisk dansk forårsdag med masser af regnvejr. Jeg tror, det har regnet uafbrudt i et døgns tid nu. Det er næsten ligesom dengang i februar, hvor det regnede konstant og alt var oversvømmet. Sådan føles det i hvert fald nu her, selvom jeg sidder her i bilen i april måned. Nå, det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Jeg sidder bare lige også og samtidig drømmer mig tilbage til september, hvor jeg var i Portugal og præsenterer den nye Honda CR-V, fordi der var det jo solskin og rigtig godt vejr. Og jeg kan huske, at jeg gik rundt dernede i Portugal med de her mange spidser fra Honda, som var helt op at køre over, at nu kom man endelig med den her plug-in hybrid. Og så tænkte jeg, ikke fordi jeg på nogen måde skulle spille smart, det ligger ikke rigtigt til mig, men jeg kunne alligevel ikke lade være med sådan at spørge nogle af dem, hvorfor er det, at I kommer med en plug-in hybrid så sent? Fordi alle andre bilproducenter stort set, de har jo haft plug-in hybrid på programmet i flere år nu. Og det er ligesom om, at de går den anden vej igen og har fundet ud af. Plug-in hybrid, det er nok ikke rigtig løsningen for masserne. Og så sagde en af de her Honda-ingeniører, en meget flink mand, til mig, at jamen, vores system her, det er jo nyudviklet. Vi har vendt bøtten og kommet med en lidt anden løsning end den traditionelle plug-in hybrid. Og det foregår på den måde, at man har valgt at sige, at elmotoren, det er den, der står for fremdriften hele tiden. Benzinmotoren er så en slags generator for den her elmotor. Og da der er 182 hestekræfter samlet set til systemet hele tiden, så er der masser af kræfter at gøre godt med. Og det betyder så, at det her system med den her 18 kWh's batteri, som er et ret stort batteri, det hører til i blandt de største i klassen. Som kan give, hvis du kun kører på strøm i bilen, en rækkevidde på op til 82 km. Og det kan godt lade sig gøre i praksis. Det kommer jeg lige tilbage til. Men inden jeg går videre her med det her, så vil jeg bare sige, der faldt 10-øren for mig nede i Portugal, hvor jeg sådan tænkte, okay, når I har gennemtænkt det her og vendt bøtten og fundet ud af, at det som de andre laver, det er ikke godt nok, men I kommer med noget, som bare er en lille tand bedre, så kan det jo godt være, at det her system, det giver mening, ikke? Nå, vi skal lige se, hvordan det var dernede i Portugal, sådan med nogle af de praktiske ting omkring bilen her, fordi jeg gider ikke gå i det her regnvejr, som er lige nu. Så du får lige noget fra Portugal tilbage i september. Og jeg vil godt lige vise dig bagsædepladsen som noget af det allerførste, for der har den rykket sig rigtig meget i forhold til forgængeren. Den er blevet 10 cm længere i forhold til den forrige variant, og den har fået 4 cm mere mellem akslerne. Og hvis der er kommet en øget akselafstand, så plejer det også at betyde, at der er mere plads på bagsædet. Det viser jeg dig lige om lidt. For prøv lige at se her for det første, hvor meget døren den kan åbnes. Det er næsten 90 grader, som gør ind- og udstigning ekstremt nem, også for store, kluntede mænd som mig. Blev du mærke til, hvor smooth det gik for mig at komme ind i bilen her, var? Med mine 186 cm og alt for mange kilo, der er rigtig god plads heromme. Til min knæ har jeg 5-7 cm, inden jeg rammer stolryggen her foran, og det er faktisk rigtig godt. Jeg har en fin lårstøtte, og jeg har egentlig også okay plads i loftøjten. Og så er der en særlig feature ved bagsædet, det er, at hvis jeg hiver i håndtaget her, så kan jeg læne det rigtig langt tilbage, som jo er med til at øge komforten, hvis man godt lige vil have en slapper heromme på bagsædet. Det skal jeg ikke have lige nu. Jeg skal fortælle dig lidt mere om bilen. Blandt andet, at der heromme på bagsædet er varme i bagsæderne som standard. Og så er der to USB-C-stik her, så dem, der sidder heromme, de kan få opladet deres devices, tablets eller hvad de nu har med. Omkring bagagerummet kan jeg fortælle dig, at det er faktisk meget unikt, at det er så stort bagagerummet i den her Honda CR-V plug-in hybrid. Lå du jo mærke til, at der kun lige er en enkelt lille bip lyd her, når jeg åbner bagagerummet. Det er sådan, det skal være. Det er til at leve med. Men som sagt, 635 liter kan der være i den her, og det er ret så meget for en plug-in hybrid, som jo plejer at have lidt reduceret plads i bagagerummet, fordi der skal være plads til det her plug-in batteri et eller andet sted, men det har Honda selvfølgelig fundet en fin løsning på, fordi batteriet det er placeret i bunden af bilen, altså helt nede, nærmest under bunden, så det ikke rigtig generer nogen. Og det gør altså, at der er rigtig god plads heromme i bagagerummet. 635 liter, som sagt, det er næsten 150 liter mere end
hvad der kan være i bagagerummet på forgængeren, som jo ikke er en plug-in hybrid. Ja, den er en fin og praktisk bil, den nye Honda CR-V. Det er der absolut ingen tvivl om. Men når jeg så alligevel tænker, at den kommer for sent til den her plug-in hybridfest, så har det selvfølgelig også noget at gøre med prisen og den måde, som det danske afgiftssystem er skruet sammen på. Fordi det kan ikke længere svare sig for bilproducenter og i sidste ende bilkøbere at satse på de her plug-in hybrider, fordi de bliver simpelthen for dyre. Tag nu sådan som den her. Den koster 554.000 kroner her i april 2024. 554.000. Så skal du lige have lidt ekstra udstyr i den for ligesom at fuldende det hele, fordi Honda er stadig lidt gammeldags, hvad det angår sådan noget som gummimotter og bagagerumsmotter, sådan noget. Det skal du betale ekstra for. Tagrælingen, den skal du også betale ekstra for. Så kan du købe et anhængertræk til den, og du kan få metallagt til den, altså den her fine perlemors hvid, den koster 12.000 kroner ekstra. Men mindre du vil have den i en kedelig sort, den koster ikke ekstra, så skal du altså op og betale sådan lige omkring 600.000 kroner alt i alt for sådan en Honda CR-V her. Det er altså rigtig mange penge, men der er ikke rigtig noget at gøre. Det er det, prisen er på den, på, hvis du skal have den, som i ren kontanthandel. Du kan sikkert også privatlease den. Det har jeg tjekket inde på Hondas hjemmeside. Det kan du godt, men der står ikke, hvad det koster, så der skal du nok lige kontakte din Honda-forhandler for ligesom at høre, hvordan vi eventuelt kan skrue det her sammen. Hvis du køber den på klods hos Honda, altså på afbetaling, så kan du for eksempel smide omkring 100.000 kroner i udbetaling, og så kan du have den for omkring 6.000 kroner om måneden. Det er jo også værd at tage med. Og der, hvor jeg især klapper i mine store hænder af Honda CR-V, det her inde i kabinen, jeg synes, den har en rigtig lækker kabine, som kvalitetsmæssigt er noget over det, vi ser fra flere af de europæiske bilmærker efterhånden. Det er rigtig godt skruet sammen herinde i kabinen af Honda CR-V. Tag nu sådan noget som de her luftdyse ordninger, hvor du kan dreje på den her og få luften til at blæse i lige præcis den retning, du gerne vil have. Det, synes jeg, er en fed detalje. Og så har den jo knapper til betjening af klimaanlægget. Den har knapper, rigtige knapper her på rattet. Hvor fedt er de lige, i stedet for de her haptiske feedback-knapper, hvor du ikke rigtig har fornemmelsen af, at du trykker rigtigt. Det har du i den her, og det synes jeg er fedt. Og så har den det her store, dejlige, tykke rat, som bare er lækkert at røre ved. Infotainment-skærmen. Det er sådan en relativt lille skærm i forhold til de skærme, vi ser i mange af de andre nye biler, men det fungerer egentlig meget godt med den her. Den er måske lidt langsom på kommandoen, når jeg trykker på noget. Der går lige lidt tid, inden den finder ud af, hvad det er, den skal, men jeg lever med det. Apple CarPlay, det er trådløs i den, og det fungerer også rigtig godt i den her Honda CR-V. Den har kunstlædersæder som standard sæder med varme og køling heromme foran til både mig som fører og til min medpassager. Det er jo også nogle sæder, som man sidder rigtig godt i, både her og over i passagersiden. Den har et lidt specielt gearvælgersystem, som jeg godt lige vil vise dig her. Det ser sådan her ud. Prøv at se her. Sådan, ikke nogen stilk, ikke nogen drejeknap, ikke nogen sådan almindelig gearvælger, men sådan et nærmest trykknapsystem her, som man lige skal vende sig til. Det tager en dags tid, inden du sådan er inde i det her system, men når det så sidder i fingrene, så fungerer det meget godt. Og der hvor den så lige halter lidt, for det gør den nemlig på et ret så afgørende punkt, i hvert fald for nogen, det er på ladedelen. Den lader nemlig kun med 3,7 kW en fase, og det er ikke specielt hurtigt. Det betyder, at den er næsten 6 timer om at lade fra næsten tom til 100%. Der er jo altid en lille smule strøm på et plug-in hybrid system batteri. Og det er altså ikke specielt hurtigt. Og der hvor den så især vinder mit hjerte, fordi det gør den nemlig også på et ret så afgørende punkt, det er, som jeg var inde på tidligere, det her med, at den kan køre over 82 km kun på strøm. Det synes jeg er vildt imponerende, fordi den kører bare bedst, når den kører på strøm. Ikke fordi den kører dårligt, når benzinmotoren den hjælper til med fremdriften, men det er bare bedst, når den kører på strøm. Altså sådan er det i rigtig mange af de her plug-in hybridbiler. De fungerer bedst på strøm, og sådan er det også på den her. Den har masser af kræfter. Den har en samlet systemydelse på 184 hestekræfter, og det er rigeligt til en bil i den her størrelse. Men der er lige det der med prisen. Du er altså op omkring de her 600.000 kroner, inden du er færdig på slutsedlen for sådan en Honda CR-V her. Og det var, hvad jeg havde at sige om bilen. Jeg håber, du kan lide filmen. Hvis du kan, så må du meget gerne give den et like. Del den, kommenter den, bare du gør et eller andet. Det hjælper os nemlig rigtig meget i det store spil. Tak fordi du kiggede med.